Hej, i denne video vil jeg vise dig, hvordan du beregner din bruttoavance i kroner og i procent. Bruttoavancen er et udtryk for, hvad vi har tjent på en vare. Bruttoavancen i procent er et udtryk for, hvad dette beløb udgør i procent af salgsprisen uden moms. Lad os kigge på det. For at beregne bruttoavancen skal vi kende salgsprisen uden moms og vores indkøbspris uden moms. I dette tilfælde er vores salgspris uden moms 960 kroner, og vi har købt varen indtil 500 kroner uden moms. For at beregne bruttoavancen skal vi trække 500 kroner fra 960. Vi har nu beregnet vores bruttoavance til at være 460 kroner. For at beregne vores bruttoavance procent skal vi gange vores bruttoavance med 100, det er for at finde noget procent, og derefter dividere med vores salgspris uden moms. Altså 460 gange 100 divideret med 960. Resultatet er 47,92, og det er dermed vores bruttoavanceprocent. Det betyder, at for hver 100 kroner vi omsætter, så tjener vi 47 kroner og 92 øre, som skal bruges til at dække blandt andet husleje og personaleomkostninger. Som en ekstra information kan vi nu også beregne, hvor mange procent vores indkøbspris udgør salgsprisen. Salgsprisen uden moms vil altid være 100%, altså det hele. Og når vi kender bruttoavanceprocenten, kan vi blot trække disse to tal fra hinanden, og vi har nu indkøbsprisens andel i procent. Resultatet i dette eksempel er 52,08%. Jeg håber, du er blevet klogere og nu har nemmere ved at beregne bruttoavancer både i kroner og i procenter. Hvis du har kigget videoen igennem et par gange og stadig synes, det er uforståeligt, så vil jeg foreslå, at du kontakter din underviser eller vejleder, som gerne vil hjælpe dig videre, eventuelt af en anden vej. God fornøjelse.